Ja. Det er sgu heller ikke nemt at vide, hvordan man plejer at gøre. Og så passer man jo lidt på i Rakkeby, fordi hvis der står en idiot heroppe og siger, I kan godt synge med her, så er det jo ikke noget, man kaster sig ud i. Fordi, hvad så, hvis man er den eneste synger? Så hedder man sangeren resten af sin tid. 20 år senere, du sangeren, stik mig lige den der svensk, når jeg lavede derovre. Når du ikke finde, du gik måske lige at nynne på noget. Jeg skal passe på. Mor fanger. Det er utroligt TV nu, at de ikke har andre filmen at stå her hele aftenen i Rakkeby og se sådan en folkesanger. Men det er jo noget med, at de begynder at sende 24 timer i døgnet eller noget. Tidligere der var man heldig, hvis man fik 1,5 minut hver 5. år, men nu skal jeg sætte lov for. Kommer interviewer ind, og så siger de bagefter, når de er færdige, får man lige en albu i sin, så siger de, du kender vel ikke en med en kat, der skal have killinger snart, fordi vi kunne godt bruge lidt længere indslæg. Hvis du rejser op på nord, op hvor lyset står alene, så tjek for mig om der bor en pige der. Hun var min eneste ene. Tjek for mig om hun driller med sit smil, om hun griner med splinten i sit bryst. Tjek for mig om hun driller med sit smil, for det er sådan jeg husker hende bedst. Jeg tænker på, mon hun mindes, hvem jeg er. Og Gud, hvor jeg har håbet og bedt. Bedt og håbet i den mørkeste nat. Bedt og håbet i den lyseste dag. Så hvis du rejser gennem rejfo og blæst, under isnende byer, så tjek for mig, om hun er ordentligt klædt på. Når februarstormene fyrer. Så hvis engang du rejser mod nord, op hvor lyset står alene, så tjek for mig om der bor en pige der. Hun var min eneste ene. Hun var min eneste ene. Hun var min eneste ene.